Og jeg har fået lov til at organisere turen her i dag, og i det hele taget prøve at introducere vores kommune over for Dan Jørgensen. Og det vi har gjort, det er jo dejligt at få lov til at vise Middelfart frem. Fordi hvad er Middelfart? Middelfart er jo en fantastisk masse historier. Vi har været på Dan Bunkering, som jo er en af Danmarks største virksomheder. Det tænker man jo ikke altid på, når man kører forbi den. Men målt på omsætning er det faktisk Danmarks fjerde største virksomhed, som vi har liggende her i Lille Middelfart. Vi har været på Hindsgavl Slot og talt med dem om, hvordan det er at være konferencecenter og den fantastiske ombygning, de har lavet som slot. Det er jo meget imponerende, hvad de har fået lavet dernede. Mange medarbejdere, arbejdspladser, de har fået skabt, og hvor mange turister, de er med til at trække her til området. Så har vi været Middelfart Sparekasse, som jo betyder meget her i området, og tale lidt omkring dem om, hvordan det er at være sparekasse og pengeinstitut nu, hvor der er meget fokus på det med at være bank osv. Det er jo nogle af dem, der opfører sig ordentligt, og har opført sig ordentligt også igennem krisen. Og så noget af det, der giver livet værdi, det er jo også kulturen. Det er jo de oplevelser, vi har med hinanden. Og der synes jeg jo, at Grimmerhus er jo et godt eksempel på, at vi har jo faktisk noget her i området, der har verdensklasse. Et af de bedste keramikmuseer, man kan opstøve, ligger jo lige her i vores egen baghave. Og det er der jo mange, der ikke er sådan helt klar over, men det er jo faktisk lykkedes at skabe en meget, meget flot museum, en meget, meget flot samling. Og det står over for at skulle udvides nu her. Og om lidt, der har vi fornøjelsen af at skulle rundt i Middelfarts gader og få, som man skal sige, fortalt lokalhistorien og de mange historier, der knytter sig til byen. Så jeg synes, det er et program, kan man sige, der har både haft noget omkring med arbejdspladser, der har noget at gøre med vores virksomheder, men også har noget at gøre med vores kultur og vores identitet og vores måde at være middelfartere på. Er dansk keramik sådan kendt ude i verden? Ja, det kan du tro. Nogle af vores mest internationalt anerkendte keramikere er meget mere anerkendte i Paris, i London og i forskellige byer i USA, blandt andet New York, og en af dem, det er Bente Skøbgaard, der laver sådan nogle ting her. Okay. Hun er kendt for at være en ren magiker med keramik med glasur. Så hun laver de her store, voldsomme former, og så kan hun altså noget med at få nogle farver frem. I modsætning til billedkunstnere, som jo har deres malertuber og deres paletter og kan se, hvad farver ting har, så arbejder keramikere med nogle mere eller mindre grålige pulver. Ja. Og lyseblå og lyse så bliver brændt, og så pludselig så får de en helt anden farve. Og nogle gange så kan man få den selv, det selv samme pulver til ved forskellige processer og give forskellige farver. Mm-hmm. Altså, så det er virkelig, de folk, der kan det her, de er meget, meget dygtige teknikere. Hvor har man så fået de forskellige kunstværker fra? Vi har jo hen over 17 til at erhverve forskellige store private samlinger. Så vi seneste er oppe på lige godt 3.000 eget værker, indtil vi så nu er i gang med og faktisk har fået gavebrevet på de her. Ej, jeg håber altså ikke, der er ret bare mere end 40.000 genstande, fordi jeg måtte love, jeg måtte lave nogle løfter. Ja. Giv nogle løfter for at få den her gave. Ja. Det ene løfte var, at vi kunne skaffe de her 60 millioner kroner. Så I kunne huske det. Jeg kalder rekordtid, geografien tager det betragtning, nemlig et år. Det andet var, at vi kunne stille med en fuldstændig gangbar, sikker og offentlig museal, fin og fornem registreringsplan. En af dem demonstrerede, at vi var i stand til at få registreret det hele. Jo. Fordi det er det nemlig ikke for mig. Nå, det er det ikke. Det er samlet igennem 235 år, men det er aldrig blevet registreret. Og det er blevet pakket ned kasse for kasse, 4.200 kasser. Det er blevet pakket fra en ende af. Det er lidt af en opgave, hva'? Ja, så faktisk. Så du kunne få kæder der lige kommer. Så skulle vi tage en tur med ud og se registreringsarbejdspladsen. Det er ganske forrygende. Der har jeg nu fået en ekstra bevilling, fordi vi skulle skaffe penge, vi skulle lave en registreringsplan, og så skulle vi knytte den museums medarbejder til Møllekopenhagen til os som ekspertise. Okay. Og det har vi så gjort, og gaven er blevet udløst, og den forrige vi har fået, I kender godt de der store transportvogne, altså stor vogn. Ja. Og så sådan lige så store anhænger. Så nogle har vi fået 5 af.
Vi får dem lidt af gangen. Og der kommer 6 eller 7 mere. Hvor er de oppe på vej nu? Altså, det er sådan lidt af en hemmelighed. Okay. Vi har fået tilbudt et meget spændende gammelt sted her. Ja. Et par 20 kilometer herude for Middelfart. Men hvor var de oppe på vej før så? Oprindeligt så stod de dengang Royal Copenhagen havde til huse, fabrikken havde til huse inde i Smalgade, inde i Frederiksberg. Der stod de på nogle kæmpe store lofter og i nogle kældre. Okay. Og der har jeg så set dem første gang i 1991, så jeg er kendt til samlingen. Der stod de så indtil en tid efter. Nej, på hylder. De stod okay. På hylder. Ja, ja. Det stod til alt var synligt dengang. Okay. Ah, trykke kasse. Det og de var sorteret i et eller andet slags system, figuriner, du ved, små figurer for sig, og stel for sig, og noget andet for sig, og store skulpturer, og nogle af dem. Ja, nå, men så blev Royal Copenhagen overtaget i 2000, det var noget med sådan en økonomi her, og den blev overtaget af investeringsselskabet Accel, som jo skulle rette op på den skrækkende økonomi med videre salg for. Vi har jo vidst i mange år derovre, at man havde den her samling, der ikke var registreret, så ingen ville kunne se eller manøvrere rundt, men var ligesom ikke rigtig sikret for eftertiden. Mm. Så man har været på jagt efter et sted, hvor man kunne gøre andet. Og så sker der det i 2005, at som en del af samlingen, som man kan kalde det, så bliver Smalgaden solgt, kæmpe stor projektanlæg, og så pakker man flyttefolk, de her går vel 4.000 kasser ned, plus en masse pakker af ting, der ikke kan være i kasser, plus en hel masse andre løsdele. Og det kan ikke være det nye sted, hvor man flytter ud, man flytter fabrikken ud til Glostrup. Der kan det så ikke være, så det kommer på magasin over midt på Sjælland. No, okay. Siden flytter hele Dullien plads en gang til, ud til Vestsjælland, hvor det har befundet sig, og for en stor del tilkommende stadigvæk befinder sig. Og så begynder vi at... Men det er først, da vi her får gennemført en arkitektkonkurrence, har fået midler til at lave en arkitektkonkurrence, og får gennemført og fundet en vinder og så videre, at vi begynder at snakke med Royal Copenhagen om, at nu kan det altså faktisk godt være, at vi kan få plads til det. Ikke? Så det er sådan, det er kommet til. Hvordan er du har været i Middelfart i dag og været mange steder. Hvad har du fået ud af det? Jamen, det har været en fantastisk god dag, fordi jeg har været rundt og se forskellige virksomheder. Jeg har været rundt der også og se lidt på kulturlivet her i byen. Og som folketingskandidat, hvor man jo gerne, som jeg gerne vil repræsentere byen og egnen, så er det selvfølgelig dels vigtigt, at man kender sit område. Det gør jeg jo lidt i forvejen, men det skal man jo kende helt til bunds. Men så er det også vigtigt, at man får nogle kontakter, sådan at hvis jeg forhåbentlig bliver valgt, at jeg så også kan hjælpe lidt. Hvis der er nogen, der får nogle problemer, eller har noget, de gerne vil have igennem over på Christiansborg. Så det er de to hovedformål. Dels at jeg skal lære byen endnu bedre at kende, men også at få knyttet nogle kontakter, sådan at folk kan ringe til mig, hvis der er noget, jeg kan hjælpe med. Jo. Og så har jeg lige læst, at du har lige har fået nyt eller lov igennem ved EU mod pesticider. Ja. Hvad synes du om det? Eller det? Ja, altså det er noget, jeg har arbejdet med faktisk i snart 8 år, som heldigvis er gået igennem nu, nemlig at vi får forbudt 3 meget farlige pesticider. Det er nogle pesticider, som slår bier ihjel, og bier er jo utrolig vigtige for vores biosystemer, det vil sige for vores natur, men faktisk også for vores fødevareproduktion, fordi bier bestøver jo planter, og hvis ikke vi har bier til det, jamen hvad gør vi så? Det har været en hård kamp, fordi kemikalieindustrien og del af landbruget, de har kæmpet imod, men nu er det altså langt om længe heldigvis lykkedes.